Det bliver jo et fantastisk mødested for alle københavnere, også for vores gæster. Det er et projekt tegnet til at ligge på den allermest fantastiske grund i Københavns Havn. Den sidste uslebne diamant, der ligger der og blinker og skal bruges nu af alle københavnere. Både til boliger og til erhverv, men så også et fælles sted. Vi alle sammen får et forhold til alle københavnere. Det er vores allesammen. Det er vores vandkulturhus. Vi kan både svømme ude i havnen, vi kan svømme ind i bygningen, vi kan gå til møder, vi kan for eksempel også komme op på taget og se ind over alle Københavns tårne. Så det er ikke bare en bygning, det er et fantastisk mødested, som går lige i maven på mig, når jeg ser den arkitektur, som Kingo Kuhmann Associates og Cornelis Wøckes har givet det. Vi er jo rigtig glade for at gå med til at støtte Vandkulturhuset, som jo har potentialet til at blive et vartegn for København. Og det er jo nok så meget det at støtte det gode liv, der vil komme i huset. Altså, de mange mennesker, der vil komme, foreninger, der vil være der, og den måde, de vil kunne skabe liv på og fællesskaber, det synes vi er et rigtig, rigtig godt formål. We love Copenhagen, so we love the philosophy of Copenhagen. So it's very democratic and very intimate. So as to work with this kind of city, it's very exciting for us. One of the most important themes and aim is to create an architecture that appeals to the senses. So we like to take full advantage of what water can offer to us.